Velkommen til en kort præsentation af kursus 9 om Kaizen. Vi har udviklet metoder, der gør det lettere at gennemføre e-learning, og samtidig får kursisten en viden, der straks kan bruges i praksis. I dette kursus gennemgår vi blandt andet differentieringen mellem de traditionelle tankegange og Kaizen-tankegange. Kaizen er specielt velegnet til små løbende forbedringer i produktion, administration, transportfag, servicefag med flere. Det ser vi på under kurset. Vi gennemgår nogle vigtige Kaizen-principper. Kaizen-tavler er et must, når man gennemfører et Kaizen-forløb. Vi gennemgår kort Kaizen-tavlens opbygning. Kaizen-tavlen står ikke alene i et Kaizen-forløb. Vi ser også på brugen af situations-, målstyrings- og point-Kaizen-tavlerne. Vi har opbygget et Kaizen-flow-diagram for et Kaizen-forløb. Det gennemgår vi detaljeret. Hvordan organiserer man så et Kaizen-forløb? Det har vi også med på programmet. Der er mangeartede opgaver, der skal løses før, under og efter et Kaizen-forløb. Vi gennemgår og forklarer disse i dette kursus. Vil du vide mere, så kan du få yderligere oplysninger om dette spændende kursus på vores hjemmeside bischof-academy.dk.